så er det hollandske kongepar landet i Danmark. Som det ses, så var gensynsglæden usædvanligt stor mellem de to kongelige familier, hvor dronning Margrethe jo er gudmor til den hollandske konge. Som det første punkt på det to dage lange statsbesøg, var inspektionen af den kongelige livgardes æreskorps. Derefter gik turen til Fredensborg Slot, hvor dronning Maxima og kong William Alexander bor under statsbesøget i Danmark. Billedbladet fører med på hele statsbesøget, så følg med her og glæd dig allerede nu til Billedbladet på torsdag. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.